Susanne Biers anmelderroste film Hævnen er nu på DVD og Blu-ray. Hej far, hvor er det godt at se dig igen. Oscar nomineret og vinder af en Golden Globe. Hvis jeg ikke slår igen, så vil alle de andre bare tro, at de også kunne slå mig. Se der mere end 400.000 i biografen. Hvis du slår ham, så slår han dig. Holder du aldrig op? Ikke hvis man slår hårdt nok første gang. Tror du ikke, at jeg er lige så ked af de her ting, som du er? Hvor er det sygt! Susanne Biers Hævnen med Trine Dyrholm, Ulrik Thomsen og Michael Persbrandt. Køb den på DVD eller Blu-ray hos Fona.